2 personer, indvendig kajut på $1100. Det er ikke billigt, men hvis du er vores klubs medlem, så du kan få halv pris for det. Hvis du vil gerne lære mere, hvordan du rejser og får en dejlig krudstogtoplevelse, og hvordan du sparer mange penge, for eksempel på det krudstogt, kom til vores krudstogtsklub. Jeg er her til at vise dig, hvordan du sparer og hvordan du får din rabat. Det er kun klubmedlem for rabat, men også det pris, som jeg viser, $1103, det er pris fra leverandør fra MSC virksomhed, krudstogtsvirksomhed. Men du får rabat gennem vores krudstogtsklub, hvis du er medlem i vores krudstogtsklub. Så du ser, her er min adresse og telefonnummer. Kom i vores krudstogtsklub og vi ses der.